Hey venner, hey Chelsea-fans. Velkommen indenfor til Stamford Strange, og velkommen til episode 3 af Det Blå Guld, det månedlige format, hvor mine tre husvenner, Kenneth, Sebastian og Kasper, kigger indenfor i studiet og vender den seneste måneds begivenheder og hygger. Ganske enkelt. Og det bliver en hyggelig udsendelse. Jeg er taget til Bilbao, det vil sige, jeg er nede og får mig en lille ah, kuku, kukureya. Skål, drenge. Godt at se jer. Skål, Johan, og i lige måde. Skål. Er det Du er nede kaffe, i Sebastian? Ja, jeg skal kunne holde mig vågen. Jeg kan ikke tage på ferie som dig. Jeg sidder på arbejde, så jeg var på arbejde klokken 7 i morges. Så skal man jo have lidt kaffe, så når klokken den også bliver her lidt over 7, for at kunne holde sig ovenvande. Ja. Jeg kan ikke tage på ferie som dig, hold op. Alle kan da tage på ferie. Det er da Ja, bare ja, men ikke, et ikke i spørgsmål den her om... uge. Der måtte jeg arbejde i stedet for. Så må Nå, du tage på ferie, så måtte jeg arbejde, og så ja. er der andre tidspunkter, jeg kan tage på ferie, Ja. hvor du så må arbejde. Jeg tager en for holdet. Du var ved at sige noget, Kasper. Jeg fornemmer, du havde lidt fat i den rigtige ende. Det, det har du altid, Nå, i øvrigt. det har jeg som regel jo. Øh, nej, jeg konstaterede bare, at du var nede i Aspiland. Det er rigtigt. Jeg så faktisk en vin, der hedder Aspilicueta på den restaurant, jeg spiste på i går, men ja, de havde den kun som flaske. Jeg synes lige, det var lige hissigt nok, når det nu bare var mig, der var ude at spise. Men det kan være i morgen aften. Men jo, jeg er i Bilbao og har ædt mig igennem byen de første par dage her. En tur, der i øvrigt startede med, at jeg glemte mit pas i bilen, og passet var røget ud af lommen på mig i bilen, så jeg var taget afsted med metroen fra det sted, jeg havde parkeret, og øh, opdagede så det. Så taxa tilbage til den parkerede bil, hente passet, som lå under, så jeg troede faktisk, jeg havde mistet det på vejen. Øh, og så taxa videre til lufthavnen og ankom cirka 3 kvarter før flyet skulle lette. Så en Strange Classic. Så gutter, jeg glæder mig til, at vi skal ud og rejse igen sammen på et tidspunkt, fordi jeg er tydeligvis ikke voksen nok, trods adskillige forsøg til at gøre det på egen hånd. Så hvad siger I til, at vi tager en forårstur? Men jeg er game. Jeg har jo åbnet op for en tur på broen i april, for at så over se Chelsea Everton. Så det er i hvert fald den, jeg har planer om at tage over og se. Ja, Og så kunne det være fedt, hvis I vil med. og det er jo så her, vi skal håbe på, at vi ikke kommer så langt i FA-koppen, fordi at det er jo så i en weekend, hvor der kan ligge en FA Cup-runde. Men det tager vi til den tid. Langtidsplanlægning, det lader jeg i hvert fald jer andre om. Men vi har nogle ting på programmet. Altså allerførst, så lad os lige tage lidt fat om det, som det hele jo i virkeligheden handler om, altså vores kære Chelsea FC. En forholdsvis positiv start på sæsonen under Enzo Maresca, Kasper. Du var jo den af os, der havde spået os til at ligge lavest, da vi lavede vores store sæsonoptakt. Var det nede på en syvende plads eller sådan noget. Det har du jo så ikke været enig om, men den der skepsis, du havde inden sæsonen, hvor meget har du flyttet dig i forhold til det her på de første 7 runder plus lidt kopbold ved siden af? Jo, men jeg har sgu rykket mig lidt, må jeg sige. Jeg synes, at det ser bedre ud, end jeg havde frygtet, og også end jeg havde troet. Og der er bedre struktur på tingene, og vi er noget billigere sluppet i forhold til skader, end vi plejer. Så det hele ser faktisk ret lyst ud, synes jeg. Så min estimater ryger nok op i nærheden af en top 4 alligevel. Det var sgu da godt at høre. Ja, ja. Den gamle er blevet blød.
Og så er det jo der, hvis det her var, hvis vi var større end det vi var, og måske gjorde det her på engelsk, så tror jeg, folk ville komme efter dig med at være flip-flop, og der skulle ikke mere til, og så videre der. Men jeg synes, du bærer det godt. Ja, ja, men jeg er faktisk overrasket over så meget bund, jeg synes, der er i tingene. Og vi talte også om det sidst, men sådan det her med den tydelighed, der er i tingene. Den del, at vi kan skifte 11 mand fra midtuge til weekend, og stort set stå med samme udtryk, synes jeg er ret imponerende. Øh, så, og igen, nu er Reece James på vej tilbage, det vil sige, at vi har også en fuld trup at gå ud fra. Og vi kører jo sådan lidt med Enzo Maresca har jo nærmest nævnt sin startopstilling og sin skyggeopstilling. Så ligesom alle ved, hvilken plads de skal spille, og alle ved, hvordan de skal spille deres plads. Så, så det virker som om alle ved, hvad de skal. Det gør også, at ja, i forhold til på søndag, er jeg egentlig ret tryg ved, at Tosin formentlig skal ind og afløse Fofana, og at Vega skal spille venstre bak, fordi vi har jo set, at de udfylder de pladser, som, som træneren og vi ønsker det. Så jeg synes, der er en god bund i tingene, og en god tryghed i det hele. Og Pormer fortsætter med at være god. Hormer, han er ren magi. Det er godt, Thomas Bødt. Kenneth, jeg tror, jeg stillede det her spørgsmål sidste gang også, men sådan en ting, du særligt har hæftet dig ved. Nu har vi fået en lidt længere sample size end sidst, vi ligesom lavede en opsamling. Så den ene ting, der giver dig tro på tingene, som gør dig begejstret over Maresca, hvad skulle det være? Øh, jeg tror, jeg kommer til at gentage lidt det, som Kasper siger, fordi jeg synes egentlig, han kom ret godt rundt om det. Men det med, at der er et mønster i de ting, vi gør. Altså, og altså, jeg kan huske, vi var inde og se, inde på Proud Mary, se den første kamp med Chelsea og City, og der fortalte jeg dig, at jeg synes, det var lidt skuffende ikke at kunne se, at der faktisk var en mening med den måde, vi spiller fodbold der. Men efter den første kamp, synes jeg, vi er kommet rigtig godt efter det. Der er en tydelig fremgang i spillet. Mm. Og så det, som Kasper også nævner, at det virker til, at spillerne de kender deres roller og deres plads i hierarkiet, og ved, hvad de skal gøre, når de træder på banen. Det er helt klart det, jeg ser mest positivt ved det. Og så kan man lige lægge oveni, at hold kæft, vi scorer mange mål. Altså, det er en fornøjelse at se på. Så skal vi lige lukke lidt bedre af nede bagi, men offensivt, så ser det rigtig fedt ud. Så det er godt. Ja, og den her City-kamp, den opstilling, vi stillede med i denne gang med en Kunku på en venstre kant, og Enzo som en ja, tier nærmest, og Parma på højre kanten, det har så også været den mest aparte opstilling af alle de opstillinger, vi har haft. Altså, ja, altså, der skulle ikke gå lang tid før, at Enzo Maresca, han ligesom indså, at okay, der er nogle ting her, der ikke fungerer, og den kurs, han så har sat efterfølgende, jamen, den har jo så været noget mere. Der har været en rigtig fin rød tråd igennem det vi har foretaget os, helt enig i. Hvad der også bliver sagt, altså det her, at kopholdet, hvis man kan kalde det det, dem der er midtugeholdet lige nu, jamen de viser også, at de ved, altså de spiller på samme måde, og de ved, hvad de skal, når de træder på banen, og det gør jo så, når man så skal til at skifte ud i A-opstillingen, som vi jo så skal allerede her på søndag, jamen så har man egentlig en vis tiltro til, at de, der kommer ind, de så også ved, hvad de skal foretage sig, og selvfølgelig er der et muligt kvalitetsstykke på nogle af positionerne, men ja, en anderledes tryghed. Sepp, det bliver jo noget af et run, vi skal på nu her. Altså et virkelig hissigt kampprogram, der venter mellem de næste to landskampspauser. Så når vi optager den fjerde episode af Det Blå Guld, har armene så sænket sig lidt, tror du? Øhm,
Ja, det har det jo nok lidt, fordi lige nu rider vi på en bølge af en masse ubesejrede og en masse sejre og en masse mål. Nu kiggede jeg lige, der var, jeg tror det er Husgaard eller en af de der, de laver ligesom sådan en rangering løbende af, hvor dårlige har de hold, man har mødt, og hvor gode har de været, og hvor ligger man ligesom i den tabel. Tror, vi lå i top 3 over de dårligste hold, har vi egentlig mødt. Ikke nødvendigvis, når man så på dem fra start af, men også at se, hvor dårligt har Wolves egentlig været over den her tid, og hvad gjorde vi imod dem, og hvor dårligt har XYZ så ligesom været. Mm. Så når man så kigger på de næste par kampe med en Liverpool, en Newcastle, en United og en Arsenal, og hvad der ellers lige ligger af spændende kampe der i Premier League, jamen, så vil vi møde bedre modstand, og vi vil møde hold, der højst sandsynligt står sværere på banen. Men om vi er gået fra at sidde med armene helt over hovedet til at kun lige at sidde halvt, eller vi måske alle sammen hænger lidt med mulen, det kommer rigtig meget ind på en masse forskellige parametre. Men hvis jeg bare sådan, en af de ting, som jeg synes også, der var altså overordnet har imponeret mig, det er sådan, hans tilgang til kampene og spillet, og måden han justerer på. Han havde et citat, eller var ude at sige noget, hvor han siger, We have a plan for every game. Sometimes it works, sometimes not, but we are not playing every game the same. We adapt a little bit. Og i forhold til meget det, som der blev sagt, da man sådan ligesom skulle have ham, og vi var også inde på det her, det var meget med en rigid manager, der spillede på en måde, og det var idealistisk, og det var meget sådan spille bolden frem og tilbage. Det var de fleste af de analyser, man egentlig hørte og læste om. Han har været meget anderledes, det har været meget mere pragmatisk, og ligesom bare sagt, nå, okay, så prøver vi sådan her, så skifter vi ud på den her måde, og det er jo først i sidste kamp, der egentlig er nogen, der er begyndt at brokke sig lidt over hans udskiftninger, som du vist også snakkede om i sidste episode. Ellers så har der jo, altså så har det jo også været et kæmpe bonus. Så lad os, lad os se tingene an, men jeg tror, vi møder bedre modstandere nu her over de næste stykke tid, så jeg har også en forventning om, at vi måske ikke sidder med armene lige så meget og jubler, når vi mødes igen næste gang. Ja, og Kasper, det man jo kan sige om det næste stykke tids kampprogram, det er vel også her, at vi får ikke sige det første blik på Maresca, hvad han kan, fordi jeg synes jo, han har vist mange gode ting allerede, og så var det måske ikke så vanvittigt imponerende mod Manchester City, men altså hans evner og truppens evner, de bliver de bliver testet, altså så vi vil om ikke andet, så vil vi kunne sidde om en måneds tid og kunne have et helt andet grundlag allerede der for at vurdere, jamen, hvor står han? Hvor står vores trup? Og Sebastian, jeg ved ikke, om det er en krystalkugle, du har bag dig, men kan du eventuelt få den til at holde op med at blinke? Ja, men Kasper? Det skal da en Chelsea. Er det ikke et Der er Chelsea-lys, også eller noget hvad? rødt. Der er også noget rødt. Jeg ved godt, der er på vores dragt i år. Så får du Den kan den bare Øh, simpelthen blå. fjernstyres. Ja, selvfølgelig sådan der. øh, hvad var det, du spurgte om? Jeg spørger om Nå efter ja, den næste den periode. Ja, kommende tid. ja. Øh, jo. Jo, men jeg har det faktisk sådan, så jeg glæder mig. For det er nogle fede kampe nu, og jeg har en ret god fornemmelse i forhold til, at vi kan spille med allerede på søndag på Anfield. Og ja, det bliver jo nu, vi kommer til at se niveauet, og vi kommer til at se, hvad Maresca og truppen kan. Men det synes jeg bliver fedt. Særligt at det her igen med, at vi kommer ind med så skadesfri en trup, så der er så mange muligheder hele tiden. Men jeg er faktisk ret fortrøstningsfuld. Jeg siger ikke, at vi sidder med armene helt over hovedet oven på den her periode, men jeg synes, det ser sundt ud, det må jeg skulle sige. Og jeg glæder mig til at se os mod de her hold. Nu har vi haft de her Palace, Forest hjemme på broen, hvor vi har haft svært ved at bryde dem ned. Jeg tror faktisk, det bliver sjovt at komme på Anfield en tur, og vi kan køre noget kontrabold også. Det har vi ikke kunnet gøre i så mange kampe. Det har været meget kontrolleret med rigtig meget possession og sådan noget. Så jeg glæder mig lidt til at se en lidt anderledes form for kamp. Og fordi vi har så mange forskellige ting at skyde med, så jeg glæder mig til at se vores niveau. Så kan det godt være med en måned, at min glæde og min optimisme,
Den, den bliver sat til skamme. Men her nu, så synes jeg, det bliver spændende at se, hvor vi står henne. Jeg tror faktisk også, at vi kan skabe et resultat på Anfield. Fordi som du siger, Kasper, at de kampe hjemme på broen mod Forest og Crystal Palace, der vi skulle spille mod hold, der har stået nede i egen hule. Mod Brighton, som turde at spille med en høj linje, var vi så farlige med Jackson og Madueke og Palmer, der løb dybt. Jeg tror virkelig godt, vi kan straffe Liverpools høje bagkæde på Anfield. Så jeg er også ret fortrøstningsfuld, når vi skal dertil. Jeg havde muted mig selv, vel vidende, at Van Dijk og Konaté jo selvfølgelig er en anden atletisk størrelse end nogle af de stopperpar, vi har stået overfor. Men ja, jeg tror også, der er god grund til at glæde sig. Der er også altid god grund til at glæde sig til at lave de her udsendelser, for jamen Kenneth, du har jo vævet lidt, skal jeg deltage, skal jeg ikke deltage, hvordan har kroppen det, og så videre der, men frisk ud af sygesengen med aftens første quiz. Jamen, jamen okay, jeg kan godt starte med quizzen her, fordi nu er vi faktisk her omkring Liverpool. Det er ikke quiz, det er leg. Øhm, så jeg kunne godt tænke mig at høre, om I kan nævne alle de spillere, der har spillet i både Liverpool og Chelsea. Der er 13 styks, og så kan vi bare køre. Øh, Men jeg starter Anelka, med Torres. Ja, okay, der blev sagt Anelka. Hvem sagde det? det gør jeg ikke. Johan. Ja. Johan. Så siger den er god nok. Så siger, og hvem var Anelka? Bare lige kort, Johan. Jamen, Anelka var jo 00'ernes Raheem Sterling. Sterling har jo også gentaget kunststykket med at være på kontrakt i både Chelsea, Arsenal, Liverpool og Manchester City. Super undervurderet spiller. Han var kun hos os et par sæsoner, men er vel egentlig den bedste, mest stabile anden banan til Drogba i Drogba-årene, synes jeg er den bedste betegnelse, man kan give ham. Ja, er man enig. Og Sebastian, hvad sagde du? Jamen, så sagde jeg bare Torres. Det er Ja. jo det var det dyreste køb, og en af dem, som allerflest fik lov til at grine af i rigtig, rigtig lang tid, fordi han løb rundt og missede. Men han havde vist også et rigtig godt mål på Camp Nou, som jeg husker det. Så det er nok det, vi rigtig mange Chelsea-fans, der husker ham for. Ja, og så var det faktisk også ham, som tilkæmpede, eller skaffede det hjørnespark, som Mata han smed ind i Nej, hovedet på Drogba i finalen. nej, jeg får Ja. glemt det. Ja. Den skal man ikke glemme. Den, Var det ikke et dårligt træk, han fik lavet tilbage i banen, som ramte den? Men, Nej, eller han går, var det en nej, han dribling, går mod. hvor han bliver taklet? Nej, den skal vi ikke tage ned. Han vidste præcis, hvad der ventede. Nå, Jamen, gamle det er dreng, jeg hvad også siger sikker du? på. Ja, men så hiver jeg Joe Cole frem Ja, fra Han gemmerne. spillede i Liverpool, ja, det er rigtigt. Det gjorde ja. Der han. var han ikke så god. Nej, der var han lidt på vej ud af Mourinhos startopstilling og spillede ikke så meget hos os, og så var det naturligt, han skulle væk. For en som mig, som holder helt vanvittigt meget af Joe Cole, så gjorde det meget, meget ondt at se ham lige præcis ryge til den destination. Men nej, han gjorde ikke så meget væsen af sig deroppe, heldigvis. Det var også en af mine favoritter. Fantastisk spiller. Ja, men så vil Yes. jeg i disse konfliktfyldte tider smide en israeler i puljen. Josip Benayoun har spillet for både Liverpool og Chelsea. Den er god nok. Yes. Mm? Ikke det store væsen i blåt, men Nej, han var... nej. Sebastian? Jamen, så tager vi da Daniel Sturridge. Han Ja. løb vist også rundt i begge to. Han havde så nok lidt mere succes hos de røde end hos de blå. Han dannede og det er den der trio, de havde på toppen, hvor de De tre scorede S'er. vanvittigt Ja. mange mål. Ja. Var det ikke bare ham og Luis Suarez, der havde den der, hvor Gerrard havde slippet den sæson, hvor det var ham og, jeg Jo. tror, det var vildt. Jo. Nå, yes. Og Sterling. Meget unge Sterling. Ja. Så er det mig? Undskyld. Ja, men så han er jo også. Men Ja, ham har vi, men nu, nu, næv- ham nu, havde vi jo lidt nævnt. Undskyld. ja, Ja, nu, vi havde jo nævnt ham. ja, men Det nu, gjorde Ja, ham nævner, igen. du Det nævner fortjener han. Sterling. Yes, den er modtaget. Så gamle. ja, Ja, men så tager vi Dominic Solanke. det er rigtigt. Ja.
som nu Kæmpe, har kæmpe, Spurs. kæmpe, kæmpe Cobham-talent, som jo smadrede samtlige statistikker i ungdomsfodbolden. Meget, meget, meget store forhåbninger, men det blev ikke til det helt store. Øh, han kom op i seniortruppen i en tid, hvor det var meget, meget svært at slå hul igennem, så han røg til Liverpool, og nu er han tilbage i London desværre. Men fed spiller. Ja. Sebastian? Oh, Jamen, har vi ikke Glenn Johnson, der også Jo. øh, good one. turneret? Han har, så vidt jeg husker, et fremragende mål for Chelsea. Er det ikke på et langskud eller sådan et eller andet, han brager den ind ude for venstre bakken af? Og ellers så husker jeg ham nok desværre mest hos Liverpool. Var han ikke mere højre bakke egentlig? Jo, han var højre bak. Var han højre bak? Jeg er Det er ret sikker rigtigt. på, at han var det allerførste indkøb under Abramovich, da han, Det er øh, korrekt. da han kom til Ja. som ungt højre baktalent fra West Ham. Så måske sådan lige en lille føler, inden man så hentede førnævnte Joe Cole lidt senere i vinduet. Ja. Han spillede Vi også i har Portsmouth. 5 spillere tilbage, fordi Sterling blev også lige nævnt. Nå, Og, er det mig igen så? ja, Ja, det, igen. Jamen, så var der jo også gode gamle Raúl Meireles Yes. med hanekampen, som Han har vist også været kom tidligere. han ikke sådan lidt i kølvandet på Torres, Jo, det er nok det men omkring. en midtbanekriger, som jo egentlig var vel aldrig sådan i vores skalleopstilling, men havde nogle rigtig, rigtig gode, særligt. Synes mest, jeg kan huske ham fra Champions League, hvor han også fyrede nogle meget gode langskudskasser ind. Ja, der var målet mod Benfica, hvor Ja, han lige præcis. løber, og så brager han bare til den, og så løb han bare sådan der, ja, med armen bagefter. Ja, Ja, og det han var blev en slået op. meget fed kriger. Ja. havde karantæne i finalen. Det er rigtigt, ja. Ja, så er det Johan. Jamen der er 4 tilbage. Ja, Jeg har siddet og tænkt, altså, men jeg begynder at give for tabt allerede nu, så giv gerne stafetten videre. jeg kan Og så sige, ved der jeg ikke, er, om vi der er skal... to, de Jeg har burde en i kunne, hvert fald. og så er der 2 lidt svære. Ja, hvor hører jeg? Der er en, der hedder Mohamed Salah. Yes, det er rigtigt. Det er den mest oplagte i En, virkeligheden. en egyptisk fodboldspiller, Ja, som Chelsea hentede i Basel, i lighed med gigantiske Renato Vega. Øh, men det blev aldrig det store sus. Men Nej. Men ved du, jamen, hvilket mål han To. faktisk løb rundt og fejrede? Ja, det ved jeg, skulle jeg sige. Det var målet, Gerrard han slippede. Ja, Slipper bare nogle der løber gange. han ned som nummer 2 eller 3 ned og fejrer den sammen med dem, bare. Det er sgu meget sjovt lige at gense det igen. Ja. Og så var der også ham, der scorede til 6-0 på broen mod Arsenal. Det er sådan de ja. 2 ting, jeg husker ham for. Ja, så hvad hedder det, Sebastian? Har du flere i posen? Ikke lige umiddelbart, jeg sidder og prøver at grave. Jeg kan sørme ikke lige komme på nogen. Nej. Har, har du flere, Kasper? Ja, var Stenten, var han ikke også en tur i Liverpool? jo, det er fandme flot. Det er Bobo? Senden, det er rigtigt. Bolo, eller Ja. Bolo? Budemein Ja, Senten. ja. Og jeg Fortæl lidt om har, ham. og jeg har en mere. Ja, jeg har Senten. Ja, nå, man var jo en hollandsk kantspiller, som jo også kendt fra Barcelona. Og det var vel også sådan lige, det var vel endda lidt før Abramovich, vil jeg tro. Men rigtig, rigtig dygtig spiller. Klassisk hollandsk kantspiller. Det var dengang, vi var lidt glade for at hente spillere i deres efterår. Han kom i 2001. Ja, Ja. jeg har faktisk to mere, tror jeg. Ja, men der er også 2 mere. Nå. Så kom med dem, gamle. Jamen, fordi så ved jeg, nu holder jeg jo lidt med Sampdoria også i Italien, og de har jo her til sidst haft en ældre herre ved navn Fabio Borini, som jo Yes, var en helt, helt ung spiller i Chelsea, og helt galt. aldrig rigtig slog til. Jeg kan sgu ikke huske, om det var, hvor langt tilbage det er. 2009 Ja, var han hos os, og i 12 til 14 var han i Liverpool. ja. Ja.
Han fik kun 5 kampe Ja, og han scorede mod os, 54. da han spillede for Sunderland på det tidspunkt, hvor vi lå, og det var også i Gerrard slip-sæsonen. Det var en af kampene, der lå lige der omkring. Så han var så medvirkende til, at vi ikke vandt mesterskabet Ej, var den det den der sæson. Sunderland-kamp, hvor vi taber 1-0 i slutningen af sæsonen? Hvor han Det var så 1-2, 1-2, okay. kommer foran, og så laver Azpilicueta en af sine få fejl, der fører til mål, eller han begår straffespark, da han tager bolden. Ja, Nå. Ja, den sidste. Ja, Antonio Contes store revolutionerende højre vingbak. Moses for Yes, satan, mand. Ja, det er rigtigt. ja. Han var på leje i Liverpool. Ja, Ja. det tror jeg jo, Joe Cole også, at det også var på leje. Og så Mm. endte han jo så med at tage til Lille og fortælle en ung belgier om fortræffelighederne i det vestlige London. Agent Joe. Ja. Præcis. God quiz, Kenneth. Ros til dig. Tak. Liverpool-tema og det hele. Det er jo on brand, altså. Skide godt. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Kan I mærke det? Stemningen er der. Jeg tager lige et sip af Estrelaen her. Nu vil vi se, om den står på rigsret her senere, og mit hår på magisk vis gror ud. Det kunne da være spændende. Nå, men det er jo landskampspause, venner, og jeg føler, at den her landskampspause har været nærmest historisk dum. Altså, at folk keder sig mere, end de nogensinde har gjort, og jeg synes, at de dumme takes, de flyver rundt, og for mig toppede det med den her ellers glimrende PL-showet udsendelse. Jeg er ikke meget for at give dem ros, men den skal de altså have. Clubhouse, som vel et eller andet sted er PL-parlamentet på lyd, men ja, der er en Tottenham-fan med, der undervejs får sagt, at Cole Palmer ikke har mange brikker at flytte rundt med, og det er igen sådan et eksempel på, altså, jeg fornemmer lidt det sociale mediers kraft, altså at der bliver skabt en fortælling om visse spillere, og nu er turen altså kommet til Cole Palmer. Jeg kan ikke tolke anderledes på det, end at nu er han blevet så god, og i øvrigt fornemmer jeg også rimelig likable. Altså rivalfans kan ikke lade være med at rose ham. Der er ligesom ikke rigtig så meget at gøre, så man skal finde et eller andet. Så nu er det den her sådan lidt småbøvede attitude, som man jo med rette kan mene, at han har, men der er skabt en eller anden historie om, at han er decideret ubegavet, og det synes jeg virkelig ikke klæder nogen hvad hedder det, ja, at tage fat på. Og jeg synes, det taber sgu meget godt ind i tiden her, hvor at jeg synes, at der er nogle fortællinger, der får lov til at leve, og som folk jo bare på en eller anden måde rider med på, uden sådan egentlig at tænke over det, og visse spillers måden visse spillere bliver set på, jamen, det er noget, der starter et sted, og så bliver der skabt en eller anden fortælling løbende. Og det handler jo heldigvis, kan man så sige, så handler det jo så oftest om spillernes niveau inde på banen. Nu lader vi jo ud med at sige og konstatere, at det går jo egentlig rimelig godt. Måske endda bedre, end vi havde forventet her et par måneder inde i sæsonen. Men der er jo stadig nogle spillere, selvfølgelig er nogen, der præsterer bedre end andre, og så er der jo heldigvis, kan man jo sige, at der stadigvæk et stykke arbejde for Maresca og gutterne at lave. Så der er et par spillere, som jeg synes får særlige mængder af kritik. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at lige lave en lille lynrunde her på, hvem I synes af de følgende spillere, jeg nævner her, som får mest uberettiget kritik. Okay, vi starter hos dig. Vi tager den bare sådan rimelig hurtigt, så kan I få lov til at uddybe bagefter. Hvem af disse tre, Enzo Fernandes, Nicolas Jackson og Noni Madueke, synes du får mest uberettiget kritik? Ja, jeg skulle lige unmute. Oha. Ja, den er faktisk svær. Skal jeg sende den videre til en anden?
Jamen, jeg tror, at det er nok bare fordi, jeg er sådan lidt, jeg er virkelig sådan Jackson, at ham skal man ikke kritisere. Jeg er sådan meget Jackson-fan lige nu. Så det er måske ham, men ja, og ellers Enzo. Det er nok de to, jeg vakler lidt imellem. Ja. Ja, Sebastian? Jamen, jeg synes, det er Noni, og det er, eller Noni, men det er mest sådan op i tiden, hvor meget han nu er begyndt at blive kritiseret. Øh, af de tre, der ligger han øverst hos mig lige nu. Ja, Kasper? Ja, men jeg går faktisk også med Madueke. Øh, jeg synes også, han får... jeg synes, han præsterer voldsomt godt, egentlig. Vi talte også lidt om det sidst, faktisk, det her med, at han sommetider, jeg ved ikke, Sterling-attitude, er der nogen, der sådan nævner lidt på hans lidt flagrende arme og lidt til tider sådan lidt opgivende attitude. Det synes jeg egentlig, han har lagt fra sig. Så er der det her med, at han er lidt egoistisk i afslutningssituationerne. Og, og det synes jeg bare fylder meget på sociale medier, og ja, det synes jeg i hvert fald er super uberettiget. Jeg synes, det er fint, at han både kan og vil selv. Der er rigtig meget af det, vi skaber, som kommer igennem ham, fordi han rent faktisk kan sætte en mand, og fordi han rent faktisk prøver nogle ting. Så, øh, så jeg synes, det er ham, ligesom Sebastian, som godt kunne fortjene lidt mere kredit, end han egentlig får. Jeg tør ikke selv at lægge hovedet på blokken og vælge en her, men altså nu er I to, der nævner Madueke. Og vi talte, eller jeg talte med seneste gæst, Philip Selman, om det ovenpå kampen mod Nottingham Forest, hvor Madueke han prøvede, og nogle gange så var det måske ikke de mest oplagte situationer, han prøvede i, men det lønnede sig alligevel i form af det mål, han scorer. Og ja, han er jo trods alt den eneste, der kommer på tavlen i den her kamp. Så vi fik jo talt godt om det her med, at Emil Sancho er mere en kreatør, og så er det vigtigt, at der skal være en kantspiller, der bringer noget balance i form af det, som skal være mere direkte og være mere målfarlig. Det er den ene ting, og så snakkede vi jo også om, at det virker jo tydeligvis til, at Maresca, han jo gerne vil have, at Madueke, han er direkte. Altså, så det er ikke lutter en spillestil, som Madueke bare opfinder. Altså, det er jo tydeligvis, at det er den rollefordeling, vores startende kantspillere i hvert fald i Premier League-regi lige nu, de har. I forhold til Noni, så husk nu lige, da han kom ind, noget af det der, vi var efter ham med, det var hans arbejde uden bold. Og selvfølgelig er der noget omkring hans beslutningstagen, som stadig skal blive bedre, det medgiver jeg. Men en spiller, som nu hver gang vi spiller, kravler op og blandt de højeste i recoveries og interceptions og altså alle mulige sådan defensive statistikker, hvor han bidrager. Det synes jeg bare ikke rigtigt taler ind i sådan en fortælling om en spiller, der er selvisk og egoistisk. Altså når vi snakker om en spiller, der er selvisk og egoistisk, så tænker jeg en luksusspiller, en spiller, der kun tænker på det offensive, og en spiller, der kun tænker på egen succes og på at lave mål. Og det er bare ikke det billede, jeg har af Madueke. Altså hans defensive arbejdsindsats har forbedret sig væsentligt på de nu snart 2 år, han har været i klubben. Jeg synes, man skal prøve at kigge på nogle af de kampe, hvis man har mulighed for det, som han var med i starten, og som var det, som rigtig mange kritiserede ham for. Øh, men som nu jo, altså ærligt, er det ikke en spiller, der har taget nogle kæmpe skridt i forhold til, da han kom? Er det ikke det, vi gerne vil med at bringe unge spillere ind? At de selvfølgelig skal udvikle sig. Han er stadigvæk i start-20'erne, har stadigvæk et par år endnu, hvor han kan tage et kæmpe spring fremad. Sebastian, du markerede. Jamen, det var bare igen, du kom ind over de fleste af dem, men altså, han er i top 3 over flest mål plus assist. Han overpræsterer på sin XG. Han har over 4 skud per kamp. Det er altså mere end de andre, både Palmer og Jackson. Han har flest berøringer i modstanderfeltet. Han er kun efter Sancho i succesfulde driblinger. Han er enormt farlig i de her 1 mod 1, hvor han både kan gå den ene vej og den anden vej. Så kan man godt være på nakken af ham, at han tager for mange skud, hvor at
den her XG er for lav i hver enkelt skudsituation, og at der er nogle af dem, han kan blive bedre, hvor han så ligesom, nå, her kan du spille, men Sancho skyder ikke, Jackson skyder ikke særlig meget, så du har to personer, der reelt set kan skyde udefra og gøre det, og det er jo også med til at rykke forsvaret ud af balance og få dem længere frem, så du bliver også nødt til at have de her spillere. Og så lavede jeg bare lige en sammenligning i forhold til sidste år. Altså, hans non-penalty XG er gået op. Tacklingerne, skud, interceptions, de her self-created shots i forhold til at skabe chancer for sig selv. Alt er gået op. Han skaber med næsten mest i de her expected assist på hele holdet. Altså, så det er jo heller ikke en mand, der er egoistisk, der ikke gider at spille nogle af de andre, når du faktisk skaber noget. Det kan godt være, at han står på 0 assist, men har skabt til mere end et. I forhold til mere end en assist på de her Premier League-kampe. Og så er der den der del med, du skyder meget, du skaber ting for dig selv, du prøver også meget, men du kommer også meget i feltet. Der er to spillere, som i hvert fald i mit hoved, som er sådan nogle ærketypiske spillere, der gør det. Det er Saka, og det er Salah. Det er altså to spillere, der er i den top-kategorien af kanter. Han ligger ikke særlig langt efter i berøringer i feltet, og heller ikke i skud per 90 minutter. Han bevæger sig stille og roligt op imod dem her. Så som vores gode ven, eller kender her, CFC Central, Sam der, han var også inde på i en af hans sidste episoder, at du er måske på vej til at få en lignende progression, som man så med Salah, som blev bedre og bedre og bedre. Det er den samme måde, du egentlig ser, med at du ikke bliver bedre og bedre. Og han er faktisk længere fremme, end både Salah og Saka var på samme tid. Mm. Altså, så der er en masse spændende. Der er det der lille øf med, er det nogle dårlige beslutninger? Ja, det kan det godt være. Men igen, han spillede ikke forfærdeligt meget sidste år. Han er kommet ind og begyndt at spille mere. Han bliver også bedre for hver evig eneste gang, han spiller. Så han kommer til at træffe bedre beslutninger. Så jeg synes helt klart, at det der med, at, som du også selv siger, at han er selvisk, jamen, manden arbejder hårdt både fremad og tilbage i banen, og han stiger på stort set samtlige parametre, og han prøver at skabe chancer for alle andre. Han virker ikke som en mand, der er særlig selvisk, eller grådig for den sags skyld. Han vil bare det holdet det bedste, og så skal han bare lære at tage de bedre beslutninger, men det lærer du kun ved at stå i de der situationer flere gange. Mm. Hvad tænker I så om det her, som jeg lagde ud med, at snakke om det her, der er opstået omkring Cole Palmer, fordi Tottenham-gutten på PL-showet, altså han er jo ikke den første, det er derfor, jeg siger, at det virker som noget, der er grebet et eller andet sted fra. Jeg har set, når X er værst, altså så har det været take, der har floreret. Altså Kasper, hvad fanden... hvad bunder det der i? Altså, du har jo også siddet og snakket lidt om hans måde at udtale sig på, altså, men ja, kan det ikke for helvede være lige meget? Altså, Fuldstændig. Og det bunder jo bare, altså nu har jeg ikke set det her PL-showet. Jeg tror ikke, jeg sådan lige er i i målgruppen målgruppen. for det ude på Damhuskronen, eller hvor det er, de sidder i deres, og får nogle sponsorerede lyserøde shots eller et eller andet. Men fair nok. Drengene, Men altså var det, nu så jeg bare lige en Twitter-diskussion, og jeg kunne ligesom fornemme, at det var sådan, hvorvidt han var ved at være en legende, altså hvilket måske virker lidt skørt som 22-årig at tage den diskussion. Men altså for mig vil jeg sige, at det bunder jo i, at han er så god, som han er. Jeg synes også, det er helt overdrevet så meget. Altså hans algoritmer trender lige nu. Altså når jeg er i mine feeds, om det så er på Twitter, X eller Instagram, eller hvad det er, fordi man jo nu følger nogle Chelsea-konti, som man gør, så er der utrolig meget med Cole Palmer. Men altså, vi skal også huske på, at han er lige kåret til årets landsholdsspiller. Han er lige blevet kåret til månedens Premier League-spiller. Og det er altså på bagkant af en helt vild debutsæson. Han er englænder, han er som sagt 22 år ung, og dermed altså et kæmpe forbillede for utrolig mange. Altså, det siger sig selv, det skal udnyttes. Han er formentlig den kommercielt vigtigste person for Chelsea, og det vil et kommercielt tænkende amerikansk ejerskab selvfølgelig udnytte, og derfor kommer der også masser af de her små 15-20 sekunders videoer, hvor han
skal udtale sig om hvad er din post-match dinner, og det er Chinese, og han får nævnt de her chippy chips, som så går igen i alle de her Ja, videoer, og han får jo sagt, I don't know, til alt, hvad han bliver spurgt. Det handler om, at manden, han giver ikke en fuck, og han er komplet upåvirket. Og det kan man jo så tolke som en charme, eller man kan vælge, som jeg kan se nogen gør, og krumme til. Og der vil jeg bare sige, for mig er fodbolden det vigtigste, og det er det tydeligvis også for Cole Palmer. Jeg tror seriøst, han er pisse ligeglad med, hvad folk tænker. Og så kan det godt være, at hans social media game er knap så poleret som Mbappé og Jude Bellingham og hvad ved jeg. Jeg får sådan lidt associationer altså også til sådan en som Jack Grealish for eksempel, som også fjoller rundt og måske heller ikke kommer også til at lyde lidt dum en gang imellem, men han er måske også en lille bitte smule autentisk. Et andet eksempel kunne være Modric på Instagram, som tydeligvis heller ikke har et eller andet agentur, som de fleste professionelle fodboldspillere har. Han, øh, han er han real. laver sjov med modstandere og med stavefejl i hans gebrokne engelsk og så videre. Og det kan man jo... Jeg synes, det er lidt charmerende, at det er autentisk, og at det ikke er så strømlignet som Bellingham for eksempel, ikke? Hvor det hele kører med meget med glansbilleder over det hele og så videre. Der tror jeg bare ikke, Cole Palmer er. Men altså, jeg vil så også sige, som jeg startede med at sige, jeg synes, det er voldsomt, så meget algoritmen i hvert fald viser mig de her videoer hele tiden, og der er nogen, der jo så laver det som memes, og hvor der bliver gjort lidt grin med ham, fordi han ganske rigtigt er en lille bitte smule bøvet. Øh, men så Ja. skulle man som i den sådan kommercielle afdeling tænke en lille bitte smule over, om man måske lige skulle give Cole Palmer en pause fra alle de her ting, og så lade ham fokusere fuldstændig på fodbolden de næste par måneder. Og så kan vi tage en tur mere i møllen. Men altså, alle Det, taler jo om ham, og det er der en årsag til. Altså, det er fordi, han er den bedste spiller i det er jo ligaen. heller ikke fordi, at hans niveau ligefrem er dalet ved den her øgede opmærksomhed. Altså, jeg tror måske også bare, at vi skal... Nej, Altså, vi har fået os ikon. Altså, vi har ganske enkelt fået os et ikon. Vi har fået os en spiller, som folk forholder sig til på godt og ondt. Og når man så ikke har, som jeg lavede ud med at sige, når man ikke har hans fodboldspil at skyde på, jamen så må man skyde på noget andet. Og vi kan være fuldstændig sikre på, at det uundgåeligt, tænker jeg, sker på et eller andet tidspunkt, at han rammer en eller anden periode, hvor at han ikke producerer lige så meget og får nogle hårde kampe. Altså, der vil være nogle perioder, hvor han ikke er lige så god. Altså, og så skal du se Arsenal-fans være der med, så kan I se, hvad vi sagde, Saka, han er længder bedre, og City-fans vil sige, Foden er længder bedre, og så videre. Men alene det, han har været, altså, vi er i oktober måned, han har lige haft årsdag for sit første mål i Chelsea-trøjen. Altså, og han bliver allerede nævnt i den der forbindelse, og får den der hæder af faktisk at være den bedste, der er på det her landshold, næsten uden at spille. Så ja, et landshold, som Thomas Tuchel i øvrigt skal stå i spidsen for. Ja, altså det er jo sjovt, at han er jo nærmest blevet sådan et fænomen, altså en kult. Jeg har Mm, jo set, at der er flere, også i den amerikanske sportsgren, som begynder at lave den der jublescene, hvor den der Cole jublescene, den er jo også gået rundt. Der er også nogle af de der eksperter, når de snakker om ham, de kører også den der jublescene igennem. Han er virkelig blevet et ikon for sportens verden. mm. Men nu nævner Sebastian, eller hvad hedder Kasper en masse spillere, som han identificerer med, øh, med Cole. Altså når jeg ser ham, så kommer jeg faktisk lidt til at tænke på min lillebror nogle gange. Fedt. Ikke den der bøde type, fordi det er Jobbe ikke. Han er ikke sådan, så meget bøde. Men det der med, at han det der det bare at være autentisk og være sådan lidt ligeglad og bare spille fodbold. Øhm, Han gider heller ikke rigtig alt det PR, vel? Altså, Nej, det sagde du på et altså, tidspunkt. jamen, han har ikke noget imod at blive interviewet, men han kan faktisk godt lide det, men det er ikke sådan, altså, han står heller ikke sådan meget ret, og hvad siger man, der skal være disciplin, og det skal være korrekt, det han siger. Altså, han snakker bare ud af posen, som det er.
Øhm, og så også det der i kampen mod Nottingham Forest for eksempel, hvor at, de går i totterne på hinanden, og Cole Palmer bare sætter sig ned og griner nærmest af det, ikke? Det var ligesom at se min lillebror. Han kunne godt nøjagtigt det samme. Han gider heller ikke det der pis. Altså, Mm. han vil bare gå rundt, og han vil bare spille fodbold og have det sjovt. Så jeg synes, at Cole Palmer er sindssygt charmerende på sin helt egen måde. Og det var Eden Hazard også, ikke? Altså, der var så en helt anden fortælling om ham. Og det var jo, at han jo nærmest ikke gad at træne. Altså skulle slæbes ud fra omklædningsrummet, og særligt sådan som Antonio Conte, hvor det var meget ja, disciplinært og meget stringent, og vi skal spille på en bestemt måde, og så videre. Han har også snakket om efterfølgende, at øh, han havde jo nærmest at træne. Altså, men når det var kampdag, så mødte han altid op, og han var jo bestemt heller ikke en, der altid tog sig professionelt ud i interviews. Altså virkelig en, der øh, altså, ja, gakkede rundt, når der blev lavet forskellige øh, media day og forskellige små clips, da det begyndte at blive en ting sådan under hans tid i Chelsea der i 10'erne. Altså, så er han jo den, der får alle de andre til eller fik de andre til at grine. Og det er jo også en fortælling om ham. Og jeg havnede ud i en eller anden ja, diskussion på X, som sagt, ikke? Hvor at folk som Maldini og Zidane og sådan nogle, altså, sådan nogle fodboldens hædersmænd bliver nævnt. Og nej, Mm. Cole Palmer er ikke dem, men det er der fandme, det er der sgu da ikke ret mange, der er. Altså, og skal Han er man være det? 22 år, altså. Jamen præcis, og så fik jeg også lyst til at stille spørgsmålet, hvorfor skulle spørgsmålet overhovedet stilles i første omgang? Altså, men hvis han fortsætter med de tal, altså ja, så bliver han en Chelsea-legende. Altså, det behøver han jo ikke være en eller anden ordekvibrillist, som for eksempel Frank Lampard altid har været det. Enormt veltalende og ofte meget sådan en hædersmand, når han var på kamera, ikke? Og det er jo en grund til, at han er fortsat som pundit senere hen i sit ja, post-karriereliv. Jeg kunne godt tænke Og mig, han, vi ja, kommer. ja, og han har heldigvis mange år tilbage på kontrakten til at Det, kunne fortsætte med de tal, ikke? jo, Jeg faktisk, bare lige en ting mere, kommer jeg til at tænke på i forhold til Jesper. Der var engang et derby mellem Brøndby FCK, hvor Brøndby de havde vundet, og så bliver Jesper og Anis Slimane, de bliver interviewet, og så står Anis med sådan hænderne bag ryggen, og meget sådan ryggen ret, og meget sådan brystet frem, og sådan, der er får spørgsmål, så det er meget sådan diplomatisk på den måde, han sådan svarer, og så Jesper så I oppe sådan, slap nu af, Enis. Frem med hænderne, bare slap af. Vi har lige vundet derby, mand. Fuck det der. Lad os bare snakke, bare sige, du hader FCK, og vi vinder og sådan noget. Og det var bare sådan, det er bare sådan nogle ting, jeg elsker. Altså, og det er ja, også sådan, som Cole Palmer, han er bare fucking ligeglad. Altså, spille fodbold og ikke alt andet pis. Altså, alt det der ja. kommission, glem det. Jeg synes også, at hvad hedder det, altså Noni Madueke, der for anden gang bliver udtaget til det engelske landshold, og sidder på pressemødet, og han får, jeg tror, der var nogen, der skrev, at han fik 12 spørgsmål, hvor de 9 handlede om Cole Palmer, altså så hans holdkammerater, selv når de er væk fra Chelsea, skal også forholde sig til Cole Palmer hele tiden. Og ja, jeg håber jo for guds skyld ikke, det stopper, at folk skal forholde sig til ham, og for min skyld, så kan de jo godt smide ja, nonsens i retningen af ham. Altså, så dunker han bare i hovedet på dem om søndagen. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi også lige, apropos det her med kritik og øh, medier og sociale medier og indflydelsesrige personer. John Obi Mikel, hans podcast har taget lidt en drejning, synes jeg. Det er som om, at han er løbet lidt tør for gæster. Så til gengæld så har han fået masser af taletid selv, Kasper. Altså, blandt andet så blev det jo til sådan lidt en beef med Nicholas Jackson i starten af sæsonen, øh, hvor jamen, jeg mener, det er kampen efter, at Jackson han går ud og så scorer de der 2 gange mod West Ham for ligesom at lukke munden på ham, ikke? Altså, men en spiller eller en eks-spiller af John Obi Mikels status. Altså, hvad synes du om, at han sidder og ja, at dybest set har lavet sin platform til et sted, hvor han sidder
og kloger sig på Chelsea kun uge efter uge, og sidder og snakker om, at alt var bedre i gamle dage, og alt det her. Ja, men det er lige præcis det, der bliver lidt trættende. Jeg er i hvert fald træt af, træt af at høre på ham, vil jeg sige, og så i øvrigt alle hans krypto-betting-sponsorater, som han jo så får alle sine penge fra. Øh, ja, jeg vil sige, det er ligesom om, altså jeg vil sige i starten, jeg hørte de første, og det var jo fint. Jeg elsker Frank Lampard, jeg elsker John Terry, Mourinho. Mourinho, Joe Cole, Hazard fik han med, Zola, Di Matteo. Altså, så han har jo også kun nærmest trukket Chelsea-navn. Jeg ved godt, han havde vist også Rio Ferdinand inden. Men det blev jo sådan en Chelsea-podcast, og de første var jo fede, og det er jo fedt nok at høre om gamle dage. Og det er jo sjovt at høre John Terry og Lampard fortælle om, hvordan mentaliteten var dengang, og hvad havde vi, 8 landsholdsanførere med de to, og Ballack og Ivanovic og Drogba og Etienne, og så, altså det var et fuldstændig sindssygt hold. Og at den daglige træning var jo egentlig voldsommere end kampen i weekenden. Og det er jo fedt at høre, men til sidst bliver det også bare sådan noget gammelmands sentimentalt noget fra Mikel, fordi det bliver så ligesom om, at i alle episoderne, så taler man så om gamle dage, om hvor dejligt det var, og så går det så ligesom over i som sådan et modsætningsforhold til i dag, fordi nutiden spiller alle sammen er forkælet og går meget op i sociale medier, og de kan ikke tåle lidt modgang eller en hård tone, som Terry måske kunne stå for i gamle dage, og sådan, og der kan nok være noget om det. Det er en anden tid i dag, men ja, det kom bare til at virke som sådan en sær agenda, Michael havde med hele tiden at se det gennem en Abramovich-tid. Det er ligesom om, og han taler bare om, Chelsea skal jo vinde trofæer. Nej, det har vi sådan set ikke altid gjort. Det gjorde vi under Abramovich, fordi der ikke var noget, der hed financial fair play, og vi smadrede hele fodboldens sådan økonomiske struktur. Nu er der en anden virkelighed, så det er ikke sådan, at vi bare Chelsea skal have en angriber, der scorer 30 mål, fordi vi havde Drogba dengang, og det gjorde Jackson ikke i sin allerførste sæson, så derfor er han lort. Øh, og det bliver bare sådan lidt Hvilket bøvlet, og Drogba jo så heller ikke gjorde. lige præcis. Så sådan hele den der, og han havde jo selvfølgelig også i øvrigt Osimhen med på en episode, ikke? Fordi Jo. han ligesom også skulle prøve at. Det var i hvert fald også en stor del af hans agenda, at han lige skulle forsøge at få en landsmand til Chelsea, og der var jo mange, der også syntes, den tanke var fantastisk, men det blev sådan en helt saga og sådan en helt mantra for Mikel, og det synes jeg blev lidt en joke, og jeg synes, det var helt fint, at Jackson i øvrigt også gav ham svar på tiltale. Ja, altså, Osimhen, det er jo også sådan et meget godt eksempel på, hvad god PR kan gøre for folk, ikke? Fordi Drogba var jo også, altså, han delte også videoer af, at han stod og krammede Osimhen under African Cup of Nations, og ja, John Obi Mikel har jo haft en tydelig bromance med ham, og har været meget fortaler for, at det lige præcis var ham, Chelsea skulle hente som angriber. Nu endte vi med at jagte ham, og det blev så ikke, og så kørte den fortælling sådan, ligesom videre. Kenneth, hvordan tror du, det har været at være altså Nicholas Jackson, hvis vi lige skal prøve at sætte os lidt ind i hovedet på ham? Altså, du kommer fra den debutsæson i Premier League, som i hvert fald her på kanalen har blåstemplet sig. Det er i hvert fald som minimum godkendt. Men at det selvfølgelig kunne have været rigtig fint med konkurrence om 9'er-positionen, men lad nu det ligge. Altså, og så sidder der en ex-Chelsea-stjerne med et kæmpe navn, en kæmpe platform, og gennem lang tid kører sådan en stor PR-maskine for en svinedyr nigeriansk angriber skal ind og spille i stedet for ham. Og hvis ikke, så er Chelsea bare doomed. Altså, jeg tror, han har synes, det har været lidt irriterende. Øhm, det er nok et lidt nette svar. Men jeg ved ikke, jeg synes måske også, at Jackson har
overreageret en lille smule. Altså, han Ja. kunne jo også vælge at lade være med at lytte til det. Og så har han jo, altså, John Obi Mikel har jo faktisk været ude efterfølgende. Han kritiserer ham til at starte, men han har været ude og sagt efterfølgende, at han faktisk godt kan lide ham, men han skal arbejde på sine afslutningsfærdigheder, og at vi bør hente en erfaren angriber, for at det kan hjælpe ham med at udvikle sig som angriber og sine afslutninger. Og det er jo noget, vi selv har diskuteret her i vores gruppe, at han bidrager med rigtig mange ting, både i længderetning, men også i forhold til at komme ned og modtage bolden. Men at han simpelthen skal øve sine afslutningsfærdigheder. Så Og det er jo ikke forkert, kan man nej, sige. det er jo ikke forkert. Så det er jo, og det er jo det, som Jordan Mikel også har sagt. Så hvis kritikken havde været hårdere, så kunne jeg måske mere forstå det. Øhm, Men noget af det har jo også været lidt, hvor at han er ude, ligesom han har lige været ude at sige omkring Sanchez, at det er ham, der holder os tilbage som hold. Det var også det, han sagde til at starte med om Jackson. Det er ham, der holder os tilbage. Det er ham, der gør, at vi ikke er med, og at vi mangler noget, som er godt nok på toppen. Altså det er jo en måde, man også sagde det på, fordi ja. og så derefter er det noget af det, som Kasper også er inde på. Altså det virker som om, at han bare havde en aktie i det. Altså med det her Osimhen, i stedet for som en almindelig fan at sige, det ville være fedt at få ham ind, så er det ligesom, det er min landsmand, det er ham her, vi skal have ind, og så har jeg måske gjort noget godt for klubben. Altså det blev lige pludselig altså en helt kul for mig, at det var det, der skulle ske. Og så var det er jo ikke så længe siden, han var ude at sige omkring Sanchez, at han kalder ham ud, som om han er det eneste, der holder os tilbage, for at vi kan være med i toppen. Og det var altså efter, at manden lige havde sørget for at redde 5 mål, eller hvad det var, nu var, Bournemouth var i gang med at score på os. Altså sådan, måske også lige vurdere, hvornår du skal komme ud og svine folk til. Så jeg synes, det er noget af det, der ligesom også er gået nedad for ham, fordi jeg er helt enig her. Det var mega fedt at høre om alle de gamle Ja. KF'er til at starte med. Men det er jo så, nu runder jeg den lige af, altså det er jo også noget, der bare det appellerer til mange Chelsea-fans, som har haft den her sådan lidt, altså hvis vi snakker helt fodboldhistorisk, ret begrænset tidsperiode i virkeligheden. Det kan føles som mange år, når man står i det, men Abramovich-tiden er jo på et eller andet tidspunkt, så når vi jo derhen, hvor det har været det har været en succesfuld periode i klubben, og forhåbentlig venter der succesfulde perioder i klubben igen. Jeg synes, at pilen peger da nogenlunde i den rigtige retning. Men som Kasper siger, det er hele tiden det, der er sammenligningsgrundlaget. Ikke? Alt, hvad vi foretager os nu, bliver målt op imod særligt nullerne, hvor vi jo i den grad også dominerede i Premier League i 10'erne. Vandt vi også et par ligaer, men gik i høj grad over til at være et hold, der dominerede i cups og har vundet europæiske trofæer og det her. Og alt, hvad vi foretager os, bliver bare målt op imod den der særligt start af Abramovich-tid, som John Obi Mikel jo var en væsentlig del af. Altså, og det appellerer bare til mange fans, som jo ønsker, altså, som jo også siger det samme, Chelsea skal være sådan og sådan, Chelsea skal vinde så og så meget, og ellers kan det nærmest være lige meget, ikke? Altså, nogen, der synes, det er øh, ja, horribelt, da vi sidder og snakker om top 4 placeringer, når man jo egentlig, hvis man er lidt nøgtern, synes, at det er måske en okay realistisk forventning at gå efter lige nu. Du lignede en, der skulle til at sige noget, Kenneth. Det var derfor, Men jeg jeg kan stoppede. bare godt forstå, at man sammenligner Mm. den fortiden med i dag. Altså det tænker jeg jo, det gør fans for Manchester United for eksempel også. Altså de sidder jo også og kigger tilbage på de gode gamle dage og tænker, hvorfor fanden er det ikke? Altså hvorfor er det ikke sådan længere? Og nu vi bruger masser af penge, både i Manchester United. Jeg bliver nødt til lige at hoppe, Karl, så jeg muter lige, I fortsætter bare. Det er helt fint, så jeg tænker, vi lige kan køre videre med en quiz, fordi Kasper, du havde jo faktisk lovet at træde til, fordi det jo lå til at Kenneth han ikke skulle deltage i programmet, så men kan vi overhovedet starte quizzen her, uden Kenneth er med? Det er vi lidt nødt til, fordi jeg har ikke så meget andet på bloggen. Men ellers så Nej, kan jeg godt tage over, hvis du gerne vil have ham med, så kan vi lege med lidt tal, Ja, som binder lidt det er ind i godt. noget. Du tager tak, bare tak. over. Fordi, jamen, og det er jo egentlig lidt tilbage til, at vi har rost Maresca for rigtig, rigtig mange ting. Noget af det, som der ligesom kommer ind nu, det er, at vi er det dårligste hold på dødbolde i hele Premier League. Og
hvis man nu siger, at vi møder nogle bedre hold, og de står bedre til os, og vi ikke kan åbne dem op ved at spille hurtigt og komme frem til de her chancer, jamen så er dødbolde måske vores bedste våben for at skabe en kamp, hvor de så skal rykke længere frem, og vi så kan få noget mere plads. Vi har scoret, øh, det er 2 mål på 1 XG. Det er det laveste XG på dødbolde. De her skud genereret for dødbolde, det er 5, det er også det laveste i Premier League. Vi vinder kun omkring 45, det er det tredje, eller 45,3% af vores dueller i luften. Det er det tredje dårligste i Premier League. Derudover så, der er ikke lige den der statistik, den er 2-3 år gammel for, hvor høj vores hvad hedder det nu, spiller er. Men i gennemsnit, der ligger vi nede i den lave ende af sådan spillere, så vi har reelt set ikke nogen rigtig farlige dødboldsspecialister. Specialister. Så selvom vi for eksempel har fået Cueva ind fra Brentford, så kan han jo desværre ikke lige gøre Cucurella 2 meter høj, eller Gusto højere, eller Enzo for den sags skyld, eller noget andet. Så vi er også ude i, at det er et stort problem, og det er noget, der skal arbejdes på i, hvordan man så kan gøre det. Og om det så også har lidt at gøre med eksekveringen, fordi nu kan jeg da huske den seneste kamp, hvor jeg tror, det er 3 eller 4 gange i træk, hvor Enzo eller Palmer, de bare tæsker den ind i hovedet på første mand, og man tænker, hold nu kæft, mand. Det var lidt ligesom Eriksen i går. Han havde også de Ja, første det par var skidt. hjørnespark, hvor altså, og det er jo det der med, altså hvis du på en standard situation ikke kan få den over første mand, altså er du overhovedet professionel fodboldspiller? Altså det bør simpelthen være noget af det vigtigste, du skal kunne. Øhm, det kan være et rigtig, rigtig stort problem det her, hvis vi ikke kan åbne eller hold op i åbent spil. Vi ligger godt nok på førstepladsen i den her Open Play XG. Altså så PT har vi ikke haft problemer med at åbne og score og skabe chancer, når spillet bare kører. Men som vi også snakkede om i starten, der kommer til at være modstandere her, hvor det kan være sværere og ligesom at åbne dem op, og så er dødbolde simpelthen bare et vanvittigt godt våben. Du kan se Arsenal, det er ikke nødvendigvis kønt alt det, de laver, men de går bare op og vinder deres dueller. Og der var det sådan lidt, hvis man sammenligner, det er jo ikke Også defensivt i øvrigt. præcis, men det der også er her, det er jo for dem, der hvis du kigger på det, der er det jo Gabriel, der vinder ekstremt mange dueller. Og de spiller jo også ofte på ham. Det samme kan du se på landsholdet. Det er jo også ofte Vestergaard, man går efter, for eksempel, som skal komme og vinde de der dueller, fordi du har den her høje. Jeg tror, man skal gøre lidt det samme i Chelsea. Og det er måske Fofana, man skal kigge efter. Han virker til at være en af dem med den bedste springkraft, og kan komme op og vinde sine dueller. Jeg tror også, han ligger med den højeste. Og nu når han ikke er med, er det så Tosin, der skal ind og være den mand, fordi lad os nu bare lege, at der er spillet 70 minutter, den står 0-0 på Anfield. Tosin går op, han banker den ind på låget på et hjørnespark. Jamen det betyder jo så også, at Liverpool bliver nødt til at rykke frem. Og hvis de bliver nødt til at rykke frem, skaber det mere plads til Palmer, Jackson, hvem ellers der nu skal ned og løbe. Og dermed så kan du komme op, og så vinder vi 2-0. Så det er Den er bare købt. det er bare et punkt, du bliver nødt til at ligesom sætte ind på. Og så var der bare lige den sidste med, at hvis man kigger over de sidste mange år på, hvem der har vundet ligaen rundt omkring i hele Europa, dem der vinder, de ender altid i top 3 over, altså flest dødbolde scoret. Og der var sådan en lille en med, at det er 20-25% af alle dine mål skal egentlig sådan komme fra dødbolde af den ene eller den anden slags, og det er jo ikke nødvendigvis, at du skal score direkte på hjørne. Det kan jo også være, at du scorer på, at den bliver ligesom rører ned i midten, og så hugger du ind bagefter. Men når vi kun har haft 5 skud genereret efter en dødboldssituation, så er det jo heller ikke, fordi vi vinder vores dueller derinde. Så det er i hvert fald, det er en nøgleting, som jeg tror, vi kan måske kigge mere på igen om en måneds tid, eller noget at se, om vi så er blevet bedre. Fordi lige nu har vi ikke problemer, fordi vi skaber så meget i det åbne spil. Men hvis den stille og roligt begynder at gå ned, så skal vi altså have nogle andre våben, og det skulle så gerne være dødboldene. Men det havde jo været rigtig rart i kampe mod for eksempel Palace og Nottingham Forest, hvor ja, vi skaber, men vi kan ikke helt omsætte. Så det er en anden type chance, man får efter dødbolde. Så blandt andet også altså det mål, som Christian Eriksen scorer. Ikke? Altså, der kan ske nogle tilfældige ting i teltet. I teltet, det kan der også, når der er festival. Men der kan ske nogle tilfældige ting i feltet, Ja. når bolde bliver hældt ind. Altså, der er vi ganske enkelt for ineffektive. Altså, så ja,
Indtil videre kan vi ikke se Bernardo Cuevas aftryk sådan for alvor, men jeg synes ellers, der var nogle ting, det så lovende ud i preseason, men igen, preseason, det er altså et helt andet dyr at slås med. Det er sgu Så også svært, hvis man skal gøre dem større. Altså hvis hans største problem er ikke, at han kan lave noget godt inde på banen, men det er simpelthen, at han mangler nogen, der næsten er 2 meter høje, så ja, har han også noget at arbejde foran sig. og det er jo i det hele taget, altså nu er det ikke en diskussion, vi skal tage hul på nu, men noget, som vi også ser, begynder at trende. Altså vi er et godt boldspillende hold. Vi er også blevet bedre til at forsvare på nogle punkter, men generelt så mangler vi fysiske profiler. Altså hvis vores sportsdirektør, som ellers er ude og virkelig klapper ryg på dem selv i medierne i de her dage, så altså hvis de skal gøre sig fortjent til at ryge helt op i status, altså så må det må være det næste skridt, den her trupsammensætning skal tage. Altså det er nogle flere fysiske profiler, ganske enkelt. For ellers så bliver det aldrig godt kontinuerligt i Premier League. Man er simpelthen nødt til at have nogen, der kan deal med forskellige kampsituationer. Ikke bare være gode i småspillene. Nå, Kenneth er tilbage på pinden, så Kasper, jeg vil lade dig få ordet. Skal vi køre en lille lynquiz? Jeg forberedte jo lidt nu, når nu Quizmaster Kenneth troede med at være syg i dag. Og i og med, at Johan Strange er en tur i Spanien, så kører vi sådan lidt spansk tema. Så vi har 3 spørgsmål på omkring kampe i Spanien. Mm-hmm. Eller Chelseas udebanekampe. Og vi starter lidt let ud, og det er egentlig bare først til mølle. Jeg kan sige et spørgsmål, og så kan I svare, hvis I Så føler for bosser ja det. ind, nej. Ellers kommer der fire valgmuligheder. Men første spørgsmål. Hvilket spansk hold besejrede Chelsea ud over Valencia i puljen på vej til Champions League-triumfen i 2012? Barcelona. Det var Barcelona, ja. Det er korrekt. Og kan vi også resultaterne af de 2 2-2 kampe? og 1-0. Lige præcis. Stærkt, Kenneth. 2021 mødte Chelsea Atletico Madrid i Champions League. Der var verden, og særligt Madrid, rigtig meget ramt af corona og nogle restriktioner. Så hvor blev udekampen spillet? Altså Atletico Madrid, Chelsea, 2021 Champions League. Hvor blev den spillet hen? Kan det passe, det var Bukarest? Det er fuldstændig korrekt. Så der er Uh, også point til Strange. Fuego! Og vi har en mere i samme kategori. Og nu fik jeg jo nævnt i puljespillet i 12, at vi mødte Valencia. Det har vi gjort en hel del gange. Hvilken spiller, og det er igen Champions League, vi taler, hvilken spiller scorede det afgørende mål på Mestalla i 2007 for at sende Chelsea i semifinalen? Det ved jeg. Skal I have 4 valgmuligheder, eller kører vi den uden valgmulighederne igen? Jamen, Det Johan var, kan den Hvis jo jo. han kan. Ja, skyd, Johan. det var Michael Essien. Det var det nemlig. Og hvad blev resultaterne her? 1-1 på hjemmebane. En ung David Silva, der scorede for Valencia dengang, inden han Det røg er til City. godt gravet frem. Ja, og så vandt vi 2-1 på udebane. Det lignede, at kampen var på vej i forlænget. Så spillede man med udebanemål dengang. Det gjorde man. En tradition, der jo er gået bort. Ja, Så scorede han et par minutter før tid. Jeg mener, han spillede højre bak på det tidspunkt. ja, Øh, ja, så det er det var sådan rigtigt. lidt et overlap, og så skød han, hvor man egentlig regnede med, at han ville lave cutback. Det var der ikke noget, der hed dengang, men det er der nu. Ja, men det er Ja, korrekt. Jeg tror nu, det var i minut 77 eller sådan et eller andet, nå, okay. men det var ham, der lavede den afgørende. Ja. Godt gået, så vi behøvede slet overhovedet ikke at få valgmuligheder på de her 3 spørgsmål. Det er stærkt. Så har vi 3 hurtige spørgsmål på spanske spillere, og vi starter med, hvem var den første spanske spiller, der skrev kontrakt med Chelsea? Oh,
Og skal vi have Var det, var flere det, var det, valgmuligheder? var det Ferrer? Det var Albert Ferrer, der kom til fra Barcelona. Han var den Også, allerførste, der... også i karrierens efterår. Ja, lige præcis. Det var den gang, hvor vi signede de gamle. Han, går, han, Den går, han, mus... han er lidt for, det er lidt for lang tid siden. Den første Spanien, jeg kender, det er ham der, Asia del Horno, venstrebacken der. Han Lige var også god. præcis. Ja, jeg tror, han var... Og så var der Kike de Lucas. Det var de tre første, der kom faktisk. Del Horno var venstre bak. Albert Ferrer var jo højre bak. Han var jo egentlig en del af Dream Team i Barcelona, og var så godt op i årene, da han så røg over til alle de gamle i London, for lige at hive de sidste penge ud af karrieren. Godt hævet frem, Strange. Den allerstørste Lige at sige. spanier på vores legendeliste, det må formentlig være gode gamle Azpilicueta. Der har været en del gode, Marta og så videre. Torres har også har gjort det godt, men jeg sætter nu Azpilicueta som den største. Hvilken spansk klub spillede han for, inden han havnede i Chelsea? Via Åh, Olympique Marseille. Men hvem var den spanske klub, hvor han fik sin fodboldopdragelse? Det var Osasuna. Det er nemlig rigtigt. Det er fordi, jeg kiggede, inden vi skulle ind. Jeg kan ikke huske, om det var Athletic Klub, ja, han spillede for. Han er jo basker. Øh, det er lidt aparte navn. Men ja, det var Osasuna. Der er altid mange sætter. Ja, det er Sætter der. og X'er i øvrigt. Ja. Nå, men sidste spørgsmål. Endnu en spanier, som har været lidt op i vælten de sidste par uger. Gode gamle Alvaro Morata, som jo også har været ude og tale lidt om depressioner og hvordan man nu har det rent mentalt i en noget snørklet fodboldverden. Han havde det også lidt hårdt i Chelsea, kan jeg huske. Han var rigtig god til at stå i offside i hvert fald. Men egentlig en sympatisk fyr, men som også havde den lille bitte smule hårdt. Ham købte vi i Real Madrid i 2017. Hvor mange mål scorede han i sin debutsæson? Er det i alle turneringer? Det kan være både liga og i alle turneringer. Vil I have fire valgmuligheder? Var det ikke? Ja. Ja, så kom med dem. Hvis du hiver tallene frem, Sepp, så... Ja, men jeg mener bare, at det var omkring de 25, at han totalt set nåede op på. Og det var ikke i Premier League, han nåede det alene. Der nåede han noget mindre. Men jeg synes bare, man nåede han 13 eller sådan et eller andet totalt i Premier League, og så synes jeg bare, der er langt op til 25 i andre turneringer. Ja, Du er lidt højt oppe. er det. Ja. Det mener jeg også. Ja. Og vi får fire valgmuligheder. Så nu nævner jeg ligamål først, totalen bagefter. Er det 11-15? Er det 8-11? Er det 14-16? Eller er det 7-13? 8-11 skyder jeg på. Så 8 i ligaen og 11 totalt. Ja. Hvad var den Det er, næste, du sagde? så var der 14 og 16. Nej, det var det ikke. Så var der 7 og 13 og 11 og 15. 11 og 15, tror jeg, lyder meget Jamen, plausibelt. den er jeg altså også med på. Og det er korrekt. Boom. Stærkt gået, gutter. Der var I Rent sgu, bord. der var I Næste sgu bord. rimelig skarpe. Ja, Særligt dig, Strange, men du sidder jo også i Baskerlandet, så du... jamen altså, hvad kan man gøre? Præcis. Nu se. Alright, jamen nu skal vi lige se her, om jeg kan gøre sådan, som jeg gerne vil. Det share, yes. Burde kunne share, yes, sådan der. Vi skal have lavet et five-a-side hold. Ikke? Jeg skal love, at vi nok skal gøre det rimelig tjept. Vi laver lige en draft først her. Så deler vi lige den her, og der er masser af gode reklamer på her. Så nu, Det er god radio, det her. ja, præcis. Det er super fedt for dem, der lytter til det på podcast, men det bliver godt, det bliver jo godt lige om lidt, ikke? Dække, og det ser ud til, at Kenneth, du får first draft. Jeg har selvfølgelig
planlagt en rækkefølge efterfølgende her, så vi tager den lige efterfølgende. Vi drejer hjulet. Og Kasper, du får anden valg. Det er jo et eller andet sted meget poetisk, hvis jeg kommer til at slutte sidst i den her, så står det mellem Sebastian og mig, sagde hunden. Og er du så heldig? Nej, det er du ikke, fordi jeg får tredje valget. Hurra, hurra, hurra. Men jeg har lavet en lille ændring i det her. Så godt, så skal jeg så lige over. Screen sharing removed. Der, hvordan gør jeg så det? Stop sharing. Yes, sådan der. Godt. Kan I huske rækkefølgen? Det kan I forhåbentlig godt. Der. Share. Og så har jeg selvfølgelig gjort et Excel-ark klar her. Nu skriver vi lige her. Jeg ved ikke, hvor jeg kommer til at skrive her. Kenneth er etter, og så var Kasper to, og bare lige for en god ordens skyld. Jeg kalder mig selvfølgelig ved efternavn her. Sådan, Seb 4 der. Det er godt, og jeg har truppen klar herude. Jeg tror, jeg har fået alle med. Og I må selv bestemme, I må ellers også bestemme, om der skal være en målmand på holdet. Men jeg har... Altså, de fleste kører jo med, at der er en målmand, og så er der ligesom 4 markspillere, hvor det er 2 som er defensivt orienteret, og så 2 offensivt. Men jeg vil give jer fuldstændig frit slag. Så jamen, Kenneth, vi skal have sat, du skal have sat dit five-a-side hold. Men skal jeg så vælge bare én spiller, og så er Du det vælger kun... en spiller frit fra hele truppen. Okay. Altså normalt, så vil det bare være ret nemt, men jeg har faktisk splittet mellem to. Og det er mellem Palmer og Reece, min darling. Men jeg må nok sige Palmer. Jeg tager ham. Så gør jeg selvfølgelig lige det. Ja, og så Kasper, du kan bare tage den næste. Lad os ikke spilde tiden for meget. Flytter jeg ham lige herover. Så er han taget. Jamen, så tager jeg Reece James. Så har du Reece James. Alright. Hvor blev han af? Han er der. Jamen, det er jeg glad for. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Fordi jeg har en spiller, der er fuldstændig skræddersyet til lige præcis det format. Jeg tager Jadon Sancho. Det er noget med at Altså, vi kan operere lave i vores eget hold, for sådan, hvem der kan lave det bedste hold. Ja, Okay, så kan lytterne få lov at stemme. Det havde jo været sjovt at lave på playback, men vi kan lave den igen en anden gang, hvor der er flere, der får lov at være med her. Nå, Sepp, Jamen, jeg tager Koble. En god Levi. det er godt, så du styrker lige defensiven til at starte på. Alright, jamen så er det min tur ud fra den rækkefølge, jeg har sat. Jamen så tænker jeg også, at vi skal have noget jeg tænker i det her format. Hvor meget skal målmanden kunne med bolden? Altså, ja, var det ikke måske meget fint at få dækket? Ej, der er så mange gode spillere. Nej, jeg vil ikke sætte et hold uden Carney. Så nu får jeg mulighed for at vælge Carney. okay. Ja, Carney ryger på mit five-a-side hold. Og så er det Uha. Sepp. Jamen, det var en af dem, jeg gerne ville have haft. Nå, bop, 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 bop. Ja, vi skal have en, der Hvorfor kan. var du første vælger nu, Strenge? Det var Men det var en hans rækkefølge, draft. jeg har valgt fra Nå, start det er af, sådan der. Yes. Nu er for jeg at, med. for at fireren ikke skulle have det for hårdt. Selvfølgelig. Sådan, så jeg bare fik lov til at vælge Så du lige kunne få sidst hver gang. et sjette draft her. Prøv lige at rulle lidt ned. Jeg skal lige ned og se, hvem du har tilbage nede i bunden. Ja, jeg skal have en Kungo. Det skal jeg. Jeg skal jo Det må være selvfølgelig ham, også, jeg skal. jeg skriver også lige her, ham må vi ikke glemme. Washington, han skal lige med på listen. En Kungo, det er selvfølgelig, det havde jeg måske i virkeligheden været bedre tjent med, ja. Så består dit hold af Colwell og en Kunku. Så er det Kenneth. Jeg tager Caicedo. Caicedo, det er altså et potent hold, der begynder at danne sig over på bane 1, altså. Ja, Ja, men så tror jeg, at jeg skal have Nicolas Jackson. Jackson! Ja, Reece James og Nicolas Jackson, det er et fejstigt hold, du får sat der, Kasper. Ah, det kommer det til at blive.
Du, jeg har et bud på, hvem du så kunne vælge som den næste. Ja. Ja. Og det er dig. Du får simpelthen to picks i træk her. Ja, men nu har jeg jo lige købt mig en ny Chelsea-trøje med nummer 40 bagpå, så Jeg det bliver vidste det. selvfølgelig, det bliver selvfølgelig Renato Veiga, der vi skal have ind. Og hvor Så der, blev... der bliver spillet med musklerne centralt med Reece og Renato you, på midten. you want to build a team that no one wants to play against. Og det er så for nogle helt andre Hmm. årsager. Ja, så er det mig. Så er det mig. Så er det mig. For pokker da. Åh, altså. Nu er det jo lidt offensivt, måske til at starte på. Ja, jeg tror også, jeg skal herned. Så tager jeg Kuku. Så tager jeg Kuku. Han ryger for mit. Så mit hold hedder nu Sancho, Carney og Kuku. Et lækkert hold. Det er det bedste indtil videre. Øhm, Så må det være mig. Hvad siger jeg? Jeg tager Enzo. Enzo Fernandes. Alright, Kenneth. Jeg napper Gusto. Godt hold. Det er et teknisk glimrende hold, du har der, Kenneth. Ja. Godt. Det er jo så, det er jo så Kasper. Nej, det er Sepp. Det må være mig. Men vi skal altså Næst have en sidste, målmand. næst sidste, du har to. Ja. Vi skal have en målmand, så jeg snupper altså Sanchez. Snupper Sanchez, Colwill, Nkunku, Enzo Fernandes og Robert Sanchez har du, Sepp. Ja. Vi kender. Jamen, så tager jeg den. No. Så tager Jo, jeg Philip. og tager du Philip. Bliver du sur, Kasper? Er der nogen, du gerne vil have? Nej, men så tager jeg Madueke. Reece James, Nicholas Jackson, Renato Vega og Madueke. Det er et godt so-me-hold, du har der også, vil jeg sige. Det bliver gangsterdrengene. Ja. Skulle man... De Nej. kommer til at hisse på jeres lortehold, kan jeg se. Nu skal jeg lige se. Sancho, Chukwuemeka, Cucurella og Washington. så er det jo et eller andet sted. Skal man gå med en offensiv spiller mere? Skal man virkelig lade det være op til Cucurella at forsvare? Kunne også bare tage Ventura og spille med to. Nej, det er nødt til at være. Det er nødt til at være Wes Fofana. Han ryger ind på mit hold her. Så skal jeg vel et eller andet sted vælge en. De fleste skal vælge en målmand nu her. Eller nej, det skal du og jeg, Kasper. Kenneth, du har første pick på den sidste runde Ja, her. men det er lidt sværere. Ja, du har Ja, valgt din målmand. det er 5 spillere, man skal have. Det er 5 spillere. Ja, Du så har 3 markspillere. ja, jeg tænker, at Cole Palmer, han er så dygtig, så han skal nok score en mål for mig. Jeg behøver ikke flere offensiv. Så jeg smider Lavia ind. Smider Lavia ind, så du har dit hold på plads nu her. Der er mangler der ikke. Okay, jo, han skal da nok. Han skal nok lave sin mål der. Jamen altså, Kenneth han Kan, stiller med en målmand, og så stiller han bare en kæde lige foran, og så lader han bare Parmer løbe det op og lege alene, og så skal han nok banke dem ind. Nemt. Kasper? Jamen, jeg kan se, at jeg har lige fået en sms fra Reece James, der lige minder om kaffeklubben, så han vil Ja, jeg rigtig tænkte gerne nok. have, at Bettinelli han skal med på mit hold. Det er et hold, jeg godt gad at hænge ud med, det der. Altså, De det må have er det sjovt i omklædningsrummet. udelukkende det, jeg har gået efter. Ja, Ja, I skal ikke på banen, I skal sidde uden på banen og hygge. ja. Ej, prøv lige at se. Altså, en klassekeeper i Bettinelli, så har vi altså Reece og Renato, der trumler alt. Madueke, der dribler og skaber. Og Nicolas Jackson, som bare garner. Altså, det bliver næsten fornemt.
Sepp, du er jo, det er jo det sidste pick i hele lejen her, og Men jeg skal jo have en af dem, der er sjove deroppe, så jeg kan jo tage, enten kan jeg tage Modric, som kan drible næsten hele vejen hen til mål, og så losse den over, eller jeg kan tage Felix, der står og drejer rundt om sig selv ind på midtbanen, og ikke ligesom får lavet noget, eller vi kan tage Neto. Jeg synes, ved du hvad, vi går sgu med mutten. Nu har han, Ja, tak. ved du hvad, han har sgu brilleret lidt her for Ukraine, så nu skal han gøre sig fortjent til at komme ind og score et par basser. alright. Jamen, så har vi holdene på plads. Jeg lister dem lige op her. Kenneth er altså gået med Philip Jørgensen på mål foran ham. Malo Gusto, Calcedo og Lavia og Cole Palmer. Kasper har Bettinelli i kassen, og han kan hygge sig med Reece James, Renato Vega, Noni Madueke og Nicolas Jackson. Jeg selv er gået med Lukas Bergstrøm, er det jo så, på kassen. Fofana Cucurella, der tager sig af forsvaret. Sancho og Carney tager sig af det offensive. Og Sepp har Big Bob på mål. Mutten, Nkunku, Enzo Fernandes og Colwill. Er der nogen, der er misundelige på hinanden her? Når I sådan lige kigger på holdene her, hvordan skal vi ranke dem? Så der er kun én spiller, jeg gerne vil have på mit hold. Det var jo Reece James. Ellers så er jeg ganske tilfreds. Ja, Altså, jeg tror, at de fleste af os gerne vil have Palmer. Bare sådan for at være helt ærlig. Ham kunne de fleste nok godt bruge. ja. Øhm, men ellers så synes jeg, at Jeg synes, det ser defensivt ud, Kens. Jamen, altså, der behøver ikke nogen andre end Palmer jo, til at score målene. Ja. Han laver jo 4 stykker i første altså, halvleg. jeg skal jo bare spørge dig, Strange, hvem af dem, du har valgt, har scoret mål i år? Ja, det tænkte jeg også på. Ja, De, jeg ved de ikke, hvor kommer med til at ligge og spille sammen hele vejen op, og så ligger de sådan, hvem af jer gider score, hvem gider score, hvem gider skyde? ja. Det bliver Bergstrøm. Nej, det er Cucurella, der bare løber op og banker til den. Carney er vel den seneste, der er kommet på tavlen i en Chelsea-kamp tilbage mod Leicester her. Ja, jeg kan godt lide dit hold, Sepp. Når jeg sådan lige kigger på det, må jeg indrømme. Moten og Nkunku. Ja, Er det sådan, når I Enzo til kigger at på... styre på midten, og Ja, så Cole til at rydde op. Ja, så må vi se, om Sanchez han giver Han et har mål væk, eller han, redder 2 mål. jo, han havde været bedre, hvis jeg byttede Lavia ud med Neto. skal vi ligefrem gå til en anden runde? Det tror jeg ikke, det folk gider Nej, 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 men nu er det bare sådan, du lytte er jo på. mere til det offensive, åbenbart. Ja, ja, men vi kan godt vælge en reserve hver. Så synes jeg, vi skal holde vores hvad hedder det, rækkefølge her. Så du vil være Netto som Ja, det vil være min din backup. indskiftning der. Ja, Når Parma har lavet 4 stykker, så skal der være en, der kommer til anden halvleg. så de andre kan få lidt snor. Siger du, Kasper? Men så bare sådan for kærlighedens skyld, så er jeg nødt til at gå med Chilwell. Det fortsætter med at være et hyggeligt hold, vil jeg sige. Helt vildt. Jamen, det bliver helt sindssygt tredje halvleg. Nu sker det. Johan Strange vælger af egen fri vilje Shaw Felix. Starter ude, men jeg tager ham. Jamen, jeg skal have noget lir ind, så jeg skal have Disasi ind, så når han har scoret det ene mål, så hopper han flyvende ud over banderne og løber rundt og jubler derude. Det er godt. Det er godt. Ja, et par habile hold her. Jeg gemmer selvfølgelig den her. Og så kan vi lade det være op til folk på Instagram og Facebook og diverse steder at vurdere. Ja, spændende. Hvem vil vinde Haribo-koppen med hver deres five-a-side hold? Det bliver spændende at se. Men gutter, det har sgu været en fornøjelse. God lir, god hygge, lidt sagligt indimellem, fuldstændig som det skal være. Er vi klar til at smadre Arne Slot, som lyder som hvad var det, du kaldte det, Kasper, en VVS'er fra Vordingborg? Ja, vi er fuldstændig klar. Og kom på Proud Mary søndag. Jeg har booket bord, så kig ind, hvem Også der dem, vil. også dem fra Vestjylland. Også dem, også Arnes
VVS. Ja, og fugleburet. Han kigger nok også forbi. Det gør han. Det gør Jeg han. vil lige slutte af med en prediction. Vi møder Liverpool, vi møder Newcastle, vi møder Mm? United og vi møder Arsenal. Det er 4 kampe, 4 svære kampe. Hvor mange point får vi på dem? Vi får 7. 7. Ja, Nå, det var vi enige om. ja. To W's og en krydser, og så ryger der en i svinget. Garanteret på Old Trafford. Tradition tro. Classic. Ja, ja, det kan sgu ikke Hvad være siger du, anderledes. Step? Hvad tænker du? Øh, så siger jeg 6 point. Så går jeg lidt mere negativt til værks. Jeg tror simpelthen ikke på, at det bliver 9. Og jeg havde svært ved at lige nå op på 8 point på nogle af de måder, jeg skulle tælle. Og jeg så en på Det X, han kan man skrev, at 2 sejre, 2 uafgjorte. Det er den, jeg går ja, med. Jeg tænker ikke, vi taber. ja, 2 sejre, 2 uafgjort. Den, Den er købt. Den er Den købt. køber vi. Ja. ja. jeg så en på X, der sagde, at i næste 4 kampe, der skal vi bare have 13 point, så er vi med i top 4-ræset. Så det kunne jeg selvfølgelig også bare være gået med. Ja, lad os stræbe efter det. Tak for god lige, gutter. Selv tak. I lige Men måde. lige over. Og fortsat god ferie. Tusind tak. Jeg vil ud og få mig lidt late night dinner. Tusind tak til jer 3 gutter, som altid en fornøjelse. Tak til PAC Studio, og tak til dig, der lyttede. Ikke mindst, husk at smide lidt 5-stjernet kærlighed. Husk at subscribe. Og ja, til vi høres ved igen, så må I den grad keep the blue flag flying high. Ciao.